klar til en gang til? Ja. Det er helt stille, Martha. Læg stille, Martha. Det vil jeg også prøve. Det kan du godt. Jeg vil også prøve. Læg dig ned ved siden af. Læg dig ved siden af Martha, så kører jeg over i begge to. Okay. Læg dig stille. Ja. Læg stille begge to. Martha, læg stille. Må jeg ikke også prøve? Nej, det er kun mig, der må. Det er klart, så bakker vi lige henover, ja? Ja, må jeg ikke prøve bagefter? Du må gerne køre vende bagefter, Axel. Men må jeg så også prøve at køre over dig, Martha? Nej, det må du ikke. Må jeg også prøve bagefter at køre over Martha? Nej, det må du ikke.